Hvis du arbejder på de danske byggepladser, så er der lovkrav om, at du skal anvende en godkendt sikkerhedsindustrihjelm. Jeg vil forklare lidt omkring sikkerhedshjelme. Jeg hedder Stig, jeg kommer fra Oxon. Der er forskellige specifikationer ved sådan en sikkerhedshjelm. Hvis vi nu tager udgangspunkt i Centurion Nexus Secure Plus hjelmen og vender den lidt om og kigger indeni, så er den lavet med et 6-punkts tekstilophæng, og der er også nakkeskrue i, som du måske kender fra en cykelhjelm. De to muligheder, det gør det rigtig let at tilpasse hjelmen til netop brugerens hoved. Hvis vi bliver her, så er den her lavet med en 4-punkts ophæng i stedet for 2-punkts ophæng. Og netop en 4-punkts ophæng kan der godt være skærpet krav om ude på byggepladserne. Hvis vi vender den om, så er den lavet med ventilationshuller, således at der er en lille smule køling til hovedet under brug. Så er der svedbåndet indeni også. Hvis vi kigger lidt på svedbåndet, som er en væsentlig del også, så laver Centurion to forskellige. Den her, det er deres Premium Dry materiale. Det specielle ved det materiale er, at det suger cirka 4 gange så meget som et gennemsnitligt svedbånd, og så tørrer det 40% hurtigere. Til hjelme findes der også forskellige tilbehør. Til Centurion her har vi for eksempel en almindelig pandelampe, en LED-lampe, monteret med et bredt elastikbånd, så den sætter godt fast. Så har vi også en integreret sikkerhedsbrille, som kan skubbes op og ned igen, alt efter hvad du lige har brug for. Hjelmen er selvfølgelig også forberedt, så du kan montere høreværn på den. Inden du går i gang, så vil jeg anbefale, at man lige undersøger lidt omkring standarder og normer ved sådan en hjelm. Den her er for eksempel LD-godkendt. Det kan der også være skærpet krav om ude på byggepladserne. Men tjek selv de krav og normer, som du har brug for, så du er sikker på, at du vælger den rigtige hjelm til dit behov. God arbejdslyst derude.